Så er dagens undervisning færdig, og jeg har lovet lige at lave en kort gennemgang af, hvordan Krita fungerer. Krita er til tegnetablet og på computer, og det er gratis, hvis der er nogen, der skulle være interesseret i det. Kort gennemgang. Krita, det har mange forskellige setups til, hvordan det skal se ud. Heroppe i toppen, under vindue, så er der noget, der hedder Workspace. Og der er forskellige arbejdsmodus. Så for eksempel Big Paint 2, så ser det ud sådan, som jeg har det lige nu. Det er rigtig godt til at tegne i. Det vi skal lave her i dag, er at få sådan en kokosnød her til at hoppe op og ned. Men først viser jeg lige, hvordan man vil kunne gå til det med at tegne den. Herover til højre har vi lagene, som man tegner på. Så forskellige stykker papir, der ligger oven på hinanden. Jeg går op på mit øverste lag, tager min pensel, som ligger herover. Hvis man er vant til Procreate, så ser alting lidt mindre ud i Krita. Den er her, og hvis man vil have den hurtigt, så trykker man på B på tastaturet. Oppe i toppen kan man vælge sin størrelse på sin pensel. Så hvis vi nu vælger en størrelse som sådan der, og så blander jeg mig en brun, eller snupper en brun herover og lige kører lidt rundt, så den ligner det, jeg gerne vil have. Sådan en kokosnød der. Måske den der. Og så laver jeg min kokosnød, og jeg kan godt lave den lidt stor til at starte med. Det vigtige er, at vi får lukket formen. Og så kan man med F, eller herover sådan en lille malerspand, trykke ind i cirklen, og så fylder den ud med farve. De her kokosnødder, som er sådan lidt løst inspireret fra Moana, de har et ansigt på, som er sådan en form for form inde i formen. Nu tegner jeg det lidt hurtigere sjusket, men jeg gør det samme igen. Og det samme med øjnene. Jeg tager en næsten sort og laver 2 forskellige størrelser af øjne. Og fylder dem ud. Og så lige for, at vi har en mund med en eller anden slags. Jeg trykker helt let for at lave nogle tænder her. Så til den her gang, så maler jeg det hele bare på et lag. Normalt vil jeg lave et skitselag og måske et rentegningslag og så videre. Men til den her øvelse skal vi fokusere på animation. Undskyld. Så. Nu har vi den her. Og vi siger, at den er godkendt over for grafisk afdeling. Check. God kokosnød. Så går vi op i vindue igen. Så skal vi over et andet værelse til animationslokalet. Så går vi ned på Workspace igen. Og ind på animation. Og så skifter hele billedet sådan her. Nu vil vi gerne have kokosnøden til at hoppe op og ned. Men først vil vi lige stille den, så der er plads til, den kan hoppe. Det gør man ved at markere det lag, hvor kokosnøden er på. Og så kan man trykke Ctrl-T. Så det er den helt ude i Control hedder den. Helt ude i kanten af tastaturet. Og så T. Når man trykker dem, så får man de her kontrolpunkter på figuren og kan flytte dem rundt. Den ligger også heroppe som knap, hvis jeg ved ikke, om man kan se det, men der ligger en lille knap, som hedder transformere et lag eller markering, eller Ctrl-T. Og så kan man flytte den, så vi skal have den herned. Hvis man holder Shift i bunden samtidig med, så skalerer den uden at miste facon. Så kan vi stille den her, så kan den hoppe herop. Det er meget fint. Super! Første gang, at man skal til at animere noget. Det skal vi kun lige gøre én gang. Så skal man trykke på den her knap. Ja, den hedder Add Blank Frame. Det gør, at nu kan vi animere, nu kan vi flytte tingene. Hvis man ikke har gjort det, så kan man flytte den, og så er den bare flyttet, så bevæger den sig ikke. Men når man har trykket på den en gang, så kan man gå herned i sin tidslinje, og gå hen til for eksempel, nu er vi på tegning 0, så går vi hen til tegning 1, og så smasser jeg den lidt sammen, så den ligesom gør klar til at hoppe. Så kan I se, så går man fra frame 1 til 2, så squisher den lidt sammen. Og til 3 kan vi lige squishe den en lille smule mere, så den lige sådan virkelig tager et tilløb. Og næste frame, så springer den. Og så når vi til et punkt, nu kunne jeg godt tænke mig lige at se, hvordan den var på det forrige billede. Altså man kan selvfølgelig bare hoppe tilbage og se, den passer nogenlunde. Men hvis man gerne vil se igennem papiret, det hedder onion skin, eller lysspor,
Så er der sådan en lille bitte lyspære her. Jeg ved ikke, om I kan finde den. Hvis man trykker på den, så kan man se igennem tegningen, hvor kokosnøden var henne før. Så kan man se, okay, jeg vil gerne have, at den stadig rører samme sted, før den springer afsted. Den skal bare være strukket helt ud, som om, at nu gør den klar til at slippe jorden. Og så på næste, så flyver den op. Og så kan man på den her måde også lettere se, at den ikke bliver for meget større eller mindre, at den ligesom holder sin form. Den bliver en del større, den her. Nu skal vi lige have lidt mindre. Nu ligner den sig selv. Og derfra kan vi så skubbe den lidt længere op. Men jo højere den kommer op, jo langsommere flyver den. Altså jo kortere bevæger den sig, fordi tyngdekraften lige trækker den ned igen. Og så den næste kan vi begynde at gå nedad. I starten falder den ikke så hurtigt, og så falder den. Jeg vil faktisk sige, at den falder lidt mindre hurtigt her til starten. Den skal lige vende med tyngdekraften, og så begynder den at falde hurtigere. Og så kan vi smække den helt ned i gulvet. Og smatte den ud. Så skal vi selvfølgelig have den første hen igen til sidst, så den lander cirka samme sted, eller ender samme sted, som den startede. Og det gør man ved at tage den første og trække den hen, men før man giver slip, så holde kontrol i bund igen. Så den er lidt svær manøvre, men hold kontrol i bund, og så kopierer den sig selv hen der til sidst. Og så kan jeg se, den smatter lidt ved siden af. Sådan der. Zoom. Falder den nok lidt hurtigt ned, men I forstår ideen. Lige nu, hvis jeg trykker afspil, så gør den det en gang, og så kører den hele vejen. Så jeg vil gerne have, at min scene stopper her ved frame 12. Det var meget info. Nå, men så trykker jeg på de her 3 streger, og så flytter jeg mig her. Jeg kan lige se, jeg kan bare flytte mig på en anden måde. Rykke mig sådan derover. Man trykker på de her 3 streger, og den midterste, hvis jeg sætter den til 12, så bliver min scene så kort, som det, der står der på den tredje. Så det vil sige, når jeg trykker afspil, så bliver den bare ved med at spille den samme igen og igen og igen. Det er noget andet. Man kan jo bare se den her film nogle gange, og lige fange al informationen. Noget andet er, når du trykker på de 3 streger, så kan du også styre, hvor mange billeder, der skal køre i sekundet. Lige nu står den på 24. Men hvis jeg nu for eksempel sætter den ned på 12 billeder i sekundet i stedet for, så kører min bold lidt langsommere. Den bedste måde at køre en animation langsommere er selvfølgelig at lave flere tegninger, så den har mere at spille igennem. Men sådan kan man justere det en lille smule. Men det er ligesom basis animere i Krita. Det næste vil selvfølgelig være at lave flere lag, ligesom jeg har gjort på den her kokosnød. At man også animerer nogle arme, der ligesom følger med og dasker lidt med. Og man kan også lave et klassisk 2D-lag, hvor man tegner billede for billede, hvor benene også springer med. Men jeg holder egentlig hver ting på et lag på den her måde at animere på. Og så er der selvfølgelig også, at man kan lave et lag med baggrund, og man kan... Jeg har også lavet en lille smule lys heroppe i toppen, men det kan vi kigge på en anden gang. Så det er en super simpel måde at lave lidt animation på. Ja, det var det. Sig endelig til, hvis der er spørgsmål, og måske uploader jeg den her video også på Facebook, så fremtidige elever kan se, hvad vi lærer her. Ha' det godt. Indtil næste gang. Farvel.